så står vi her. Hvorfor gør vi det? Fordi vi har skrevet en sang. Vi har skrevet en sang til Danmark. Yeah. Hvorfor har vi skrevet en sang til Danmark? Fordi vi håber, at de vinder. Ja, og de er lige nede i finalen. Så det er jo bare en kanon. Og derfor så har vi skrevet den her sang, ikke? Ja, så har vi for skrevet at støtte dem. Yes. For at støtte dem. Og I er klar til at fyre den af? Yes. Hvad går den på? Den går på Føtex-sangen. Føtex-sangen. Godt. Vi starter den her. Ja. Og alle dem ude, de kan også følge med. Vi tager lige en rundgang, og så er vi på, ikke? Så kan I selv synge med derhjemme. Hvis I vil. Den bliver lagt ud på Facebook. Klar? Ja, jeg er klar. Så fyrer vi den af. Jeg er klar derhjemme. I starten var vi ikke særlig heldige. Men så sagde vi, dum. Vi kan takke Polen for finalen. Vi slog Tyskland, Spanien og nu snart Serbien. Ja, du hørte rigtigt. Vi slår Serbien. Danmark er sej. Det bliver ligesom en løg. Woo! Go Danmark!